Lad mig høre noget her, lille skat. Der er jo ingen, der tvinger dig til noget, vel? Du har din frie vilje til at sige ja eller nej. Men hvis det er dit alvor, du... Hvad? Ja, hvad siger du? Ja, vent lidt, jeg kan ikke høre et ord. Shhh! Men når du ikke stoler på mig, så er der ikke mere at tale om. Farvel, Sylvia. Kan du have det godt? Vred? Nej, jeg er ikke spore af vred. Men vi kan ikke blive ved med at holde manden hen, vel? Ja, han forlangte 7 i udbetaling, og jeg fik ham ned til 4. Herregud, lille ven, hvad er 4.000 i dag? Elskede, jeg lover dig, du bliver henrykt. Nej, jeg vil ikke have, at du må se det, før det er gjort i stand. Sylvia, hør nu her. Behøver du virkelig blandt din sagfører ind i det? Nej, de er aldrig til at stole på. Nå, hvad? Nå, ham, nej, ja, kun af omtale. Lyserødt? Ja, ja. Med franske døre ud til en drøm af en solterrasse. Hvad? Ja. Nå, jamen, hvornår regner du så med at have den? Godt, så henter den klokken 5. Farvel, Sylvia. Farvel, min egen. Mm-hmm. 4.000. Hørte jeg rigtigt? Sagde det 4.000? Gud, højesteretssagfører. Hvad er dog 4.000 i dag? Det er et stort beløb for dem. Ejendommen. Nej. Østifterne. Nej. Umuligt. Der er ikke noget, vi kan frigøre. Vær nu lidt rar, hør det. Find et lille stykke papir, vi kan sælge. Ikke så længe jeg er deres sagfører. Jeg har lovet deres afdøde. Åh, nej. Lad os skal vi ikke lade ham hvile i sin grav. Der er jo også noget, der hedder det levende liv. Det levende liv? Ja, at der aldrig falder dem selv ind, at man skal leve livet, mens man har det. Og der er jo ikke for mange år igen. Det levende liv. I øjne, hun sender ham, og så er Maja sådan ud i hendes alder. Hvem? Nå, hende. Han er nok ligeglad. Han interesserer sig vist kun for sine lovparagraffer. Så, det kan de jo sige, de ikke aner noget om. Han er ikke noget lykkeligt menneske. Der er kun én, der rigtigt forstår. Jeg kan nok gå klokken 4 præcis. Jeg bevares. Har de brevene klar til underskrift?